useless crap you sell. You'll leave us more or less annoyed. Jeg kommer. Er du med? Jeg mødte en gammel mand på stranden i dag. Han mindede mig om bedstefar. Jeg har sendt en flaskepost til bedstefar. Jeg gør det hver aften. Han var ude på blå grænse. Langsam wurden die Toten mehr und mehr und mächtiger und mächtiger. Und die Lebenden fürchteten sich vor der Übermacht der Toten. Du godt husk det, sidste gang jeg var? Jo. Men jeg drømmer hele tiden, jeg banker hovedet ind i en væg. Men det kommer ikke noget blod. Lige meget, hvor meget jeg banker. Jeg vil væk herfra. Jeg kan ikke mere. Jeg vil ikke. Jeg kan ikke. Folk tror jo, at vi bor i sådan et lille hyggeland, hvor politiet hjælper ind over gaderne, men sådan er det jo ikke, altså. Kan du komme? Selvfølgelig.
Det er ikke sikkert, at du skal være her så længe. Altså, hvad siger din sagfører? Jeg er nødt til at minde jer om, at I ikke må tale om sagen.